Mathias Bo, I skal til Korea. Hvis man ser på den turnering, I ligesom var til sidst, så var det Super C-finalerne. Det gik jo meget godt. Hvad skal vi forvente os af i Korea nu her? Vi gør bare det samme igen. Nej, det er en helt ny turnering. Hård lodtrækning igen. Dem har vi ikke så meget held med, men det er jo gået godt nok alligevel. Så vi tager selvfølgelig til Korea med en vis portion selvtillid, men når det er sagt, så skal vi også have en god portion ydmyghed med derude. Det er verdenstoppen, der er der, og de er sultne for at slå os. Vi har vundet, som du sagde, de sidste par turneringer derude, så vi ved, at det er måske os, der sidder i midten på dartskiven, og det skal vi indstille os på. Så vi tager en kamp ad gangen, stille og roligt. Hvis vi kigger for langt fremad til at starte med, så kan det være over, inden det bliver rigtig sjovt. Men hvad er succeskriteriet for den der en kamp ad gangen? Det er så kedeligt at høre på. Ja, men det er ikke nok. Det kan godt være, det er lidt klichéagtigt og de her ting, men det er meget relevant egentlig. Det er en kamp eller en bold ad gangen, og vi kan også godt sige en bold ad gangen i stedet for, fordi det er det handler om, at være fokuseret på den ene bold og ikke tænke på, hvem man skal møde i kvart eller semi eller hvad. Det er at være fuld fokus, lave god analyse af dem, man skal stå overfor i den kamp, man skal til at spille, og så spille den 100%. Har man ikke fuld fokus på den, jamen så er der en stor chance for at tabe. Så point nummer 2 i den første kamp, det er målsætning, eller hvad? Ja, det kan du godt sige. Efter point nummer 1.